Ja, jeg vil egentlig bare vise, hvor brugervenlig den her græsslåmaskine egentlig er. Jeg har åbnet låget på den, og det første den bærer min pinkode. Den har jeg tastet ind. Nu har jeg gødet min græsplæne for nogle uger siden, og den gror ret hurtigt. Så derfor så vil jeg gerne sætte ned, så den klippede græs lidt kortere, så jeg kunne følge bedre med. Og som I kan se her, så står der en, der er faktisk på niveau 3. Men jeg gør det egentlig, at jeg trykker på menu. Sådan. Bladrer hen på der, hvor det ser ud som, der er en græsslåmaskine, der klipper græs. Klipperhøjder. Trykker på OK. Meget nemt. Kommer ind her. Og så er det egentlig bare at bruge piltasterne. Sige, jamen, hvor højt vil du have græsset? Der er en, der hedder max. Så hedder den 3, 2, 1 dernede af. Og så hedder den minimum. Nu står min på 3 før. Så tænker jeg, at jeg vil sætte den på minimum. OK. Indstillinger gemt. Og det bruges for næste genstart. Trykker OK. Tilbage. Og tilbage. Ud i menuen herude. Tilbage igen. Tryk på start for at fortsætte. Start. Primært område. Ja tak. Luk lågen før start. Så kan man høre, den lige sat klippehøjden ned. Og så klipper den græs igen næste gang.